Det, som vores forsøg går ud på, det er, at vi vil bevise vores hypotese, som går ud på, at i molekyler de altid vil fordele sig jævnt, når de kommer i kontakt og i omgivelser med andre ting, og det bliver kaldt simpel diffusion. Diffusion går ud på, at de her molekyler, f.eks. hvis vi putter farve ned i en kop vand, så vil det farvestof det vil sprede sig jævnt i hele glasset, og mens alle molekylerne de suser frem og tilbage mellem hinanden og støder ind i hinanden, så vil farven søge hen der, hvor der ikke er farve endnu, og på den måde så bliver det spredt ud, og det er det på samme måde med cigaretrøg for eksempel. Der vil røgen, hvis du ryger et sted i et lokale, så vil røgen stille og roligt sprede sig ud, der hvor der ikke er, er røg endnu. Det vi skal bevise, det er, at vi vil tage nogle agarblokke, som er farvet med phenolphthalein, der er et indikator. De agarblokke har vi skåret ud i 1 gange 1 gange 1, 2 gange 2 gange 2 og 3 gange 3 gange 3. De blokke putter vi ned i et glas med vand og eddike, og på den måde vil vi se eddiken trænge ind. Eddike er en svag syre, og på den måde vil vi se syren gå ind i agarblokken, og vi tager dem ned i 5 minutter, og så vil vi se agarblokkene, hvor langt diffusionen er kommet. Og det kan vi se ved, at de agarblokke, phenolphthalein, det er også farvet, det er sådan lidt lettere blåt. Og der vil vi se, hvor langt diffusionen er kommet ved der, hvor agarblokken er blevet normalfarvet, hvor eddiken er trængt ind. Agarblokkene er farvet med phenolphthalein, der er en indikator, som sagt. Så når den her eddike, når diffusionen sker, så vil den ændre farve, fordi der hvor at diffusionen er kommet til, og på den måde så kan vi se forskellen på, hvor der har været diffusion, og hvor diffusionen ikke er kommet ind endnu. Vi har taget 3 agarblokke, der er farvet med phenolphthalein, ned i et bæreglas. De er skåret henholdsvis 1 gange 1 gange 1, 2 gange 2 gange 2 og 3 gange 3 gange 3. Vi vil nu putte vand ned i bæreglasset, så det fylder lige akkurat op til blokkene, og vil bagefter putte en svag sur eddike ned i glasset. På den måde så vil eddiken trænge ind i agarblokken, og vi vil kunne se diffusionen i blokken. Vi hælder vand i lige op til blokkene. Og vi hælder nu eddike i. Vi hælder så eddike i. Og nu vil vi så lade eddiken stå i 5 minutter og trænge ind i agarblokken.